Jeg kommer jo ind i gående med storm her, og ham skal vi jo arbejde med i 14 dage. Og han kunne jo trække som 8 år. Og det vil jeg egentlig godt vise, at det gør han jo ikke så meget mere. Og det gør han jo ikke, fordi... Kom, dreng. Fordi der er, vi har lavet den her fjerde øvelse, som har været rigtig, rigtig svær for mor at lave, kan man sige. Altså den har... Nu skal jeg prøve at vise, hvordan den ser ud. Den har hun haft lidt svært ved at lave. De her 6 øvelser, som vi plejer at lave, det er den 4. Der skal vi jo gøre flere ting på en gang. Det vil sige, at det skal kunne betale sig for ham at gå ved siden af os. Det skal simpelthen være, hey, det er rigtig fedt at gå ved siden af dig, fordi det giver noget. Og i første omgang, så gør vi det, at det er, at jeg går væk fra ham, flytter min fod sådan her, tager min hånd ned, og så kommer han egentlig bare her. Vi flytter ham i kvarter på klokken, fra klokken 12 til 3, kan man sige. Ikke? Igen, så flytter jeg mig rundt her, og tager bare godbiden ned der. Og der skal jeg være meget ops på, at det er bag ved benet her. Fordi hvis jeg belønner her, så er det jo det, vi lærer ham. Og det skal vi jo ikke. Så derfor går jeg væk fra ham. Det handler om at gå væk fra ham. Jeg går frem, går jeg til siden, og så får han her. Og så klikker jeg samtidig. Og I kan se, det ser så sådan her ud, når det er, man kommer længere frem og egentlig bare går sådan her. Går væk fra ham, og så belønner. Så jeg belønner ham ikke for at gå ved siden af. Jeg belønner ham for at komme hen til mig, fordi I kan godt se, at jeg stikker jo egentlig af fra ham. Sådan her. Det er mig, der går fra ham. Nu kan I se, nu får han alle 10 meter. Før havde han jo kun lige halvanden eller to. Men det handler om, at det er, at jeg egentlig får lavet den fjerde øvelse, hvor det er, at han skal følge efter os hele tiden. Og, så det kan betale sig, og det kan det jo. Og nu kan det også bare betale sig at stoppe, når jeg stopper. Når jeg går herhen. Der venter til, han sætter sig ned. Tager det roligt. Siger, godt dreng, sådan der. Og det er altså den fjerde øvelse ud af de 6 øvelser, vi plejer at lave. I kan se de andre inde på vores VIP Academy, alle 6 øvelser, hvordan vi teknisk gør det med dem alle sammen. Åh, det var så fint, skat. Så det er det. Altså, væk fra hunden. Ned bagved med benet. Eller med bagved benet med godbidderne, ikke? Jeg kan sige, nu går han på den forkerte side. Og det, der sker, det er fordi, at jeg går med min hånd her. Og den her hånd, den er væk. Det vil sige, så siger han, hey, det er noget med, at jeg skal trykke på den der hånd. Så derfor, det var en førerfejl fra mig af, så derfor gør jeg egentlig det, at jeg gemmer den her hånd om på ryggen, tager den anden frem, sådan her, og trækker ham egentlig herover. Kan I se det? Så det har noget at gøre med, hvor er den anden hånd til at starte med, så ikke at man kommer til at forvirre hunden, fordi at det skal den jo ikke blive. Den skal ikke blive forvirret. Den skal jo egentlig, fedt, det der, det skal jeg bare gøre. Det er cool. Kom dig, kom plads. Så gemmer jeg den sådan, nu putter den lige i baglommen, sådan væk. Og det er jo fint. Og det her, det handler om, at det er, at han egentlig bare skal følge efter. Og kan I se, det klikker jeg ham lige lidt. Så siger jeg, sit. Og så for at gå og have lavet alt det her, så får han egentlig fri. Og det får han sådan her, ved at jeg egentlig siger, sit. Ja, værsgo, søger. Sådan. Så det kan betale sig for ham, at det ender med, at... fordi jeg fulgte med dig, og jeg har gjort alle de her ting, og det kan betale sig at være hos dig, så lige pludselig, så giver du mig nogle godbidder for det, som jeg egentlig bare kan få lov at gå og samle op i jorden, ikke? Og det er jo belønningen. Det er jo hele den der, det kan betale sig at gå ved siden af dig. Man skal lige arbejde, det her snore, de snorer ind i hinanden, ikke? Sådan er det, når man arbejder med det på. Skal vi se, om vi kan kalde på ham? Det ved jeg ikke. Det har vi ikke arbejdet på endnu, men nu får jeg bare lysten. Fordi han sidder, eller står og kigger. Ja. Takket. Takket. Det er godt, dreng. Kom. Og derfor trak jeg den jo bare op af hatten, fordi han stod en af inviteret, der sagde, skal vi være sammen? Kom, dreng. Sådan der. Så det er sådan, vi gør det. Lige så stille og roligt. Sådan ser den fjerde øvelse ud. Og den er super vigtig. Og så sætter jeg ham lige ned. Kan I godt se, det gør jeg bare ved at tage hånden op sådan her. Ikke? Det er jo... Det vil vi jo selvfølgelig også træne. Mor har i øvrigt også været god til at se rigtig, rigtig mange af vores videoer, ved jeg. Og det er jo rigtig godt, fordi at det kan jeg godt mærke. Det kan jeg godt mærke på Storm, at det har, de har gået og øvet. Hun har bare ikke helt fået den her med, at det er, at han går pænt og ordentligt. Og den fjerde øvelse.
Det betyder ikke, at vi kun skal lave den fjerde øvelse, fordi vi er her i 14 dage. Han er her faktisk i 2 gange 14 dage. Han er her i 14 dage nu, og så skal der være et mellemrum, og så kommer han tilbage i 14 dage, hvor vi virkelig finpudser det, så han virkelig kommer på plads. Ikke? Det var godt, dreng. Så den kan I jo selv træne derhjemme, og så se, om I kan komme videre med firen. Så går vi og leger lidt imens. Så god arbejdsløst. Kom, dreng.